Hej Patrick, jeg har ringet til dig, fordi at jeg tænker, det kunne være ret fedt at kigge på, hvordan man kan bruge AI til at lave slides bedre og hurtigere, og i det hele taget lave grafisk materiale, der ligesom kan understøtte ens pointer på arbejdet. Jeg ved ikke, om det er noget, du selv benytter dig af med ChatGPT eller nogle andre AI-redskaber. Nej, jeg bruger selv meget Canva, så jeg er mega glad for, at du ringede, fordi det er noget, jeg bruger ekstremt lang tid på. Så hvis der er nogle snudkoder, man kan bruge der, så vil jeg med glæde se dem. Ja, jamen altså jeg har 2 redskaber, Patrick, som jeg bruger rigtig meget. Og jeg tænker, om vi bare skal prøve at hoppe ud i og prøve at kigge på dem i virkeligheden. Ja, helt Øh, sikkert. Mine 2 yndlings, de hedder Gamma og Napkin, og de er meget forskellige, så man skal passe på ikke at blande dem sammen selvfølgelig, men de kan 2 meget forskellige ting. Det her, det er hjemmesiden for Napkin, så hvis man ikke har oprettet sig en bruger endnu, så er det det her, man vil se, når man kommer ind. Grunden til, at jeg lige tog den med, er, fordi jeg synes faktisk, den er meget god til lige at forklare, hvad det er, de gør. Så det, som Napkin kan, det er, at man kan give den en tekst, og så kan man markere dele af den tekst, eller hele teksten, og sige, kan du lave en illustration af, hvad der står her? Så lidt, som deres navn indikerer, en serviettegning, som vi måske kender det, hvis man sidder og snakker med nogen og lige skal forklare, hvordan det hænger sammen, så tegner man det lige op på en serviet. Det er sådan set det, den kan, eller i hvert fald forsøge at gøre. Så man smider altså en tekst ind i værktøjet, så trykker man på knappen og siger, det kunne jeg godt tænke mig en tegning af, og så justerer man den lidt, for det er jo sjældent et AI-værktøj i det, vi kalder Zero Shot, bare lige kan drømme et eller andet op, der bare er helt genialt, og retter til på forskellige måder. Og når man så føler, at den er der, så er det så, at man kan kopiere den videre i sit arbejde. Typisk tager jeg den bare med videre i PowerPoint, eller hvis den skal over i et eller andet dokument. Så jeg håber, det nogenlunde giver mening. Ja, fedt og sjovt med navnet Napkin, synes jeg, og historien bag faktisk, det giver lidt bedre mening. Ja. Og jeg bruger det på mange forskellige måder her. For eksempel et dokument, jeg har været i gang med at skrive om, hvordan man bruger AI i forskellige arbejdstilsyn rundt omkring i Europa. Så det, jeg gjorde, var sådan set bare, at jeg uploadede mit dokument. Så heroppe, hvor man trykker New Napkin, så kan man simpelthen bare importere en fil. Og der havde jeg ligesom bare lagt det her dokument, jeg sad og skrev på ind. Man kan også vælge at kopiere en tekst ind, så man bare kan sige en blank napkin, og så bare gå ind og Ctrl-C en eller anden tekst, og så Ctrl-V ind i Napkin. Det er jo, hvad der lige passer en bedst. Når teksten kommer ind, så kommer den ind i sådan et normalt skriveredskab, men når man markerer et afsnit af teksten, som I kan se, jeg har gjort her, fået lavet en tegning, så kommer der sådan et lille blåt lyn frem ude i siden. Den prøver altid at gætte og sige, er det det her afsnit, jeg skal prøve at lave en tegning af i virkeligheden? Og det vil altså sige, at den tror, det er lige præcis det her afsnit. Hvis jeg nu gerne vil have overskriften med til tegningens udgangspunkt, så skal jeg selv markere teksten, og så trykke på lynet. Så det kan jeg jo lige prøve at gøre. Nu bliver teksten sådan lidt, der kører lige noget blå farve hen over den, og så får man så nogle forslag til, hvordan den tekst, der står her, kunne illustreres. Og de kommer frem her i sådan en boks, og så er det simpelthen bare at sidde og køre sin mus henover og læne sig tilbage, og sidde og tænke, hvad vil være en god måde at forklare det her på? Så den kommer med et uendeligt antal næsten af løsninger, og det er jo ikke dem alle sammen, man synes er lige gode, og det er måske heller ikke dem alle sammen, der lige fanger betydningen nogle gange på dansk, i det man rent faktisk gerne vil sige. Lad os nu sige, at jeg godt kunne lide denne her, så kan jeg trykke på den, og så kommer den så med nogle forskellige måder, lige præcis den tegning rent visuelt kunne tage sig ud i forskellige måder at gøre det på, med forskellige former for farver og fonte og alt sådan noget. Betaler man for Napkin, så kan man sågar lægge sin virksomhedsdesign ind, sådan så den følger HK's farver for eksempel, og skrifttyper. Ikke? Okay. Men lad os nu sige, at... Ja? Så det er, man kan sige, så det er ligesom, den læser selv teksten, og så kommer den faktisk med nogle forslag, der er relevante. Så det er ikke bare sådan til, at den kommer til at lave cirkeldiagrammer, når man er i gang med at fortælle noget helt andet, for eksempel. Nej. Og det er jo, som jeg sagde før, meget sjældent zero shot, så hvis man synes, den ikke lige passer, så vælger man jo så bare en, og så retter man den til. Så det kunne være at forudse risici, synes jeg, der skulle stå her. Og det her, det er det klassiske, som i dag, kunne man så sige, som i dag, altså man kan lige rette den lidt til, så man lige synes, det passer, og man kan også rette lidt i tegningerne. Og når man så synes, den er der, så er det som sagt, at man kan trykke på selve tegningen her, og så trykke på eksport, og så vælge en af de her valgmuligheder. Man kan vælge at få den ud i PowerPoint, hvor man rent faktisk kan redigere den og animere den,
eller man kan få den ud som et billede. Man kan sætte ind en e-mail for eksempel og sige, jeg har lavet en tegning af vores nye strategihjul, eksempelvis. Så det bruger jeg rigtig meget, altså smider tekst ind, og så får nogle idéer til, hvordan jeg kunne visualisere det. Nogle gange bruger jeg så Napkins tegninger direkte og lægger ind i PowerPoint og animerer, som sagt. Andre gange så bruger jeg mere deres tegning til, hvis vi lige tager nogle af de der eksempler, jeg har fået her, til at tænke, det kunne måske være en god måde, jeg kunne forklare det på, eller selv lave en slide i virkeligheden om det. Og så kan det godt være, at jeg ikke lige bruger Napkins tegning, men så har den fået promptet min hjerne til at tænke på en anden måde over, hvordan man kunne gøre det. Ikke? Jo, fedt. Det minder lidt om den der hedder designer i PowerPoint, der også lidt hjælper nogle gange. Ja. Jeg synes simpelthen bare, at Napkin er bedre, eller sådan rammer lidt bedre nogle af de ting, som jeg gerne prøver at sige. Men der er jo smag og behag, ikke? Selvfølgelig. Et andet redskab, jeg bruger rigtig meget... du vil sige noget, Patrick? Ja, jeg siger bare nej, selvfølgelig. Napkin virker en del federe, synes jeg. Designer er jo bare med at rykke rundt på billederne, så de står ordentligt. Ja, det er rigtigt, men det er nok en meget god analogi i virkeligheden. En anden funktion, jeg bruger rigtig meget, eller et andet værktøj, jeg bruger rigtig meget, det hedder Gamma, og det bruger jeg hver dag, flere gange om dagen. Jeg bruger det efterhånden til at lave næsten alle mine slides, og mange af mine dokumenter og alt sådan noget. Og jeg tror slet ikke, jeg kan nå at vise dig på 10 minutter, hvordan det virker, men jeg kan da prøve at give dig sådan et hurtigt indblik i, hvordan jeg bruger det. Så jeg bruger det eksempelvis på den måde, at jeg slet ikke ved, hvad jeg skal gøre. Altså, jeg sidder totalt med blank. Jeg har bare et punkt på min to-do-liste, så trykker jeg opret ny, og siger, shit mand, lad os nu prøve at lege, jeg var dig, Patrick. Du var blevet bedt om at dukke op på teknisk skole i Brønshøj, og skal fortælle om, hvad HK Hovedstaden kan gøre for nogle af de studerende, der går der. Nu prøver jeg bare at finde på et eller andet. Ikke? Så vil jeg gå ind i generer og sige, jeg skal holde en præsentation for en gruppe elever på Brønshøj. Jeg ved ikke, om der er noget, der hedder det her. Teknisk skole. Jeg kommer fra HK Hovedstaden og skal fortælle, hvordan unge kan få glæde af at blive medlem af en fagforening som vores, for eksempel. Og når jeg bruger den her funktion, så finder den sig selv på en præsentation, jeg kunne holde. Så når jeg trykker generer nu, så giver den mig så en idé til, hvad vil man sige til sådan en præsentation. Ikke? Altså, hvad vil være det typiske indhold? Og i og med, at jeg valgte 10 slides, så er det så det, jeg får. Jeg kunne også have valgt 50, og så havde den lavet 50. Det bliver måske bare lidt overvældende nu. Så nu vil jeg gå ind og sidde og rette lidt i den her guide her, og sige, jeg kommer ikke til at have en historie om Mette. Den kender jeg ikke. Men jeg kommer måske lige til at rette nogle af tallene. Du kan også, og ikke undskyld punkterne, du kan også melde dig ind via fax, gør jeg lige for sjov her. Så jeg kan lige rette min storyline lidt til og sige, hvad vil passe. Dernæst så beslutter jeg mig så for, hvor meget tekst vil jeg egentlig gerne have på hver slide. Og det er unge mennesker, vi har med at gøre, så jeg tænker, at vi holder dem på kortfattet. Og så skal jeg vælge, hvordan mine slides skal se ud. Og der har jeg faktisk allerede en HK designline, som vi kan bruge her, som jeg har brugt i en anden sammenhæng. Og så kan jeg så få den til også at lave nogle billeder. Og jeg tænker, det er unge mennesker. Vi laver noget fancy 3D, som ser meget minimalistisk og professionelt ud. Det prøver vi. Så laver den selv nogle billeder, og man kan også selv vælge, hvad for et AI-værktøj, den skal bruge til at lave de her billeder. Eller den bare selv vælge. Okay. Så man kan sige, at den kommer faktisk også selv med en masse forslag, hvis man nu ikke lige selv helt ved, hvad ens stilart er. Ja, så kan man lige tune sig lidt ind her på, hvad der kunne være godt. Så nu sætter jeg den i gang med at arbejde, og det er jo her, hvor mit hoved i hvert fald eksploderer, fordi det er nu autopiloten ligesom tager over. Så hvis man aldrig har prøvet at køre i en selvkørende bil, så er det her nok lidt samme følelse, man kan have, hvis man laver mange powerpoints. At det er sådan en lille smule hovedeksploderende, at den bare kan springe ud i det på den her måde og komme med et forslag. Som jeg sagde før med Napkin, så er det jo igen sjældent zero shot. Det er jo sjældent sådan, at du bare kan tage den her præsentation og så holde den. Der vil givetvis være nogle ting, som du skal rette til i formuleringer og alt muligt andet, som ikke lige var sådan, du vil sige det, eller et billede, du ikke lige vil have på den måde, og så går man ind og retter det. Enten retter man selv, eller også så beder man Napkin om at prøve igen. Så der kan man trykke på stjernerne her, redigere med AI, og jeg kan putte mit password ind, og så kan man skrive, denne slide skal være mindst dobbelt så lang. Hvis man synes, den var blevet lidt for kortfattet.
og så går den i gang med at arbejde. Var det også sådan til, at man kunne uploade en fil, for eksempel, hvis man nu havde et arbejdsdokument, man havde tænkt over, som den så også kan lave det ud fra? Ja, fedt. Det gør jeg rigtig tit. Så nu har den så lavet en ny slide her, der så er dobbelt så lang. Og så er det, man kan sidde og skifte lidt frem og tilbage og sige, hvad er egentlig bedst, dens nye forslag eller det gamle? Og det er sådan, man sådan vil sidde og redigere de forskellige slides igennem, og nu har vi jo fået de her lidt sjove 3D-billeder på. Det kan jo også godt være, at man vil sidde og redigere dem til, ikke? Ja. Når man ligesom føler, den er der, så trykker man op på del og eksport, og så kan man så hive den ud i PowerPoint-format og holde sin præsentation. Man kan også vælge at holde den direkte herinde for Gamma, det gør jeg faktisk selv rigtig tit. Så skal man jo så bare åbne en browser, når man er ude og holde foredrag, og så kan man afvikle sin præsentation igennem værktøjet selv, ikke? Okay, så den laver også selv alle de her, hvad kan man sige, animationer ind og sådan noget, så det ser lækkert ud, når du også præsenterer det i hvert fald i Gamma. Ja, når du er i Gamma, ja. Og ellers så skal du selv sidde og skrue lidt over i PowerPoint, når du får den lagt ind derovre. Men det er rigtigt, som du siger, man kan også lægge et dokument ind. Man kan vælge at sige opret ny ved at importere en fil eller en URL. Så man kan sige en hjemmeside, for eksempel, den skulle tage udgangspunkt i. Det kunne også være et dokument, man havde liggende. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde et eller andet, vi kan bruge. Ja, fordi jeg tror, der er mange HK'er, der skal formidle noget, der måske kan være lidt svært at vise, eller kan være lidt tungt, så det er jo et super redskab til rent faktisk at få noget hjælp til, hvis man ikke er så visuelt stærk. Præcis. Eller man måske bare ikke ved, altså hvis du for eksempel har en overenskomst på 25 sider, hvordan skal jeg lige sige det her på 5 slides? Så det er jo en af AI-værktøjernes helt store evne, der er i virkeligheden at koge noget ned i en meget bedre grad, end vi mennesker nogle gange er i stand til at skære noget væsentligt væk, ikke? Eller uvæsentligt væk, ikke noget væsentligt. Ja. Kan den også lave, nu valgte vi godt nok de her 3D-billeder, men den kan også gøre det med, hvor den finder for eksempel sådan nogle stokbilleder, altså billeder fra internettet. Det kan vi jo lige prøve at gøre. Ja. Så nu har jeg givet den et langt dokument, jeg havde liggende med noget research, jeg har lavet om, hvordan man laver AI-agenter. Så det er et meget langt dokument. I kan se, at det kommer ind her og står et kæmpe langt dokument, som jeg gerne vil have, at den tager udgangspunkt i, men jeg kan ikke præsentere det hele. Altså der står, jeg kan ikke huske, tæt på 80 sider, tror jeg. Og lad os så sige herover i billederne nu, som du sagde, at vi gerne vil have, at det skal være stokbilleder, altså ikke noget, der er AI-genereret nødvendigvis, men noget, den finder sig ude. Vi vil gerne have, at den stadig holder sig i HK's tone. Men nu vil vi gerne have, hvor vi før brugte generere-funktionen, så vil vi gerne have, at den kondenserer nu. Nu skal den bare gøre det kortere. Og så kan vi skrive herover, forklar for en HK'er, hvordan de bruger AI-agenter. Hold sproget simpelt og let forståeligt. Og skal vi sige, den her gang, så vil vi prøve at se, om den kan gøre det bare på 5 slides. Og så siger vi generere, og så læser den så vores dokument nu, og prøver at finde de væsentligste pointer, den kan koge ned i sådan en præsentation her. Og samtidig prøver den så også at gå ud og søge på nettet for de slides, hvor det giver mening for den at have et billede, og finde et billede, der kunne passe til. Så det er jo ikke altid det er helt passende, som det, der kommer her, for eksempel. Men der giver vi den jo et vist grad af tillid til selv at prøve. Og nogle gange får den croppet det lidt mærkeligere, altså noget, ikke? Men det er den altså virkelig god til. Okay. Hvad hedder det? De her billeder, den bruger, er det nogle, man godt sådan, man kan sige, uden bekymring, godt kan vise rundt eller sende rundt? Altså er det sådan nogle gratis billeder? Har du nogen idé om det? Ja. Altså når den bruger stokbilleder, så bruger den nogle af de her gratis åbne Unsplash og de andre stokbilleddatabaser, hvor det er åbent. Og det er jo det samme med AI-billeder. Indtil videre er det jo i hvert fald sådan, at man i hvert fald ikke kan claime rettighed på det, man har genereret med et AI-fotoredskab. Så dem kan man jo også godt benytte sig af. Man kan bare ikke selv få rettighederne til at eje det bagefter. Fedt. Og det, der er lidt sjovt her, når jeg beder den om at lave det her til en HK, det var, at det research-dokument, jeg lagde op, det handlede faktisk om en anden branche. Altså, så der var 80 sider om, hvordan man bygger AI-agenter i finanssektoren. Og nu har den så oversat det til, hvad vil det betyde for en HK'er. Det er jo lidt sjovt, ikke? Bare fordi jeg skrev ind i min prompt, at det skulle den gøre. Så det er jo sådan en super smart måde at bruge det på, at sige, at jeg har et dokument, der handler om vores overenskomst for slagteriarbejdere. Kan du prøve at lave en præsentation om, hvordan det vil se ud, hvis den samme galt for folk, der arbejder i en isbutik? Ja, okay. Ja. Der er den jo ret kreativ.
Ja. Hvad hedder det? For eksempel, nu ser det lidt sjovt ud, det der billede, der er nede på slide 2. Kan du prøve bare eksempelvis at vise, hvordan man for eksempel vil kunne rette det til, så man måske... Så trykker man simpelthen bare på den, og så enten er det jo et spørgsmål om at vælge et andet billede. Altså problemet her er jo nok, at den her slide, den har valgt, er sådan lidt sjov, ikke? Så der vil man nok vælge at sige, at den skal se ud på en lidt anden måde. Det kan også være, at hun skal lægge om i baggrunden. Det kan godt være, det ikke som sådan er billedets fejl. Okay. Så det er en god idé lige at klikke lidt rundt, for det til at se godt ud. Okay, men det er jo et fedt udgangspunkt. Præcis. Og der er altså et hav af fede funktioner til forskellige måder, man kan illustrere ting på, og herover har de for eksempel en funktion, der hedder smarte diagrammer. Jeg bruger ret tit, hvor den har sådan forskellige måder, lidt eller en napkin, vi så før, men hvor man lige hurtigt kan hive ind og sige, hvordan vil det se ud, hvis jeg skulle have denne her form for illustration her. Og så kigger den så lidt på, hvad der står på sliden, og prøver at komme med en idé om, hvordan vil det se ud, hvis man skulle have sådan en model ind til at forklare det. Ikke? Okay. Wow, det er altså meget tidsbesparende. Mega fedt redskab. Ja. Helt vildt. Og om ikke andet til at få den der hurtige skitse til, hvad skal min præsentation indeholde, og så selv sætte sig ned og rette det til igen bagefter. Ikke? Det er i hvert fald sådan, jeg benytter mig af det. Ja. Hvad hedder det? Når du arbejder med det, så sagde du, det primært var i PowerPoint. Er det sådan primært godt at eksportere det til et andet program, altså efter man har rettet i det? Jeg tænker bare faktisk holder jeg jo rigtig mange af præsentationerne direkte i Gamma, så trykker jeg her på til stede, og så bruger jeg faktisk bare den her til at afvikle. Det synes jeg er nemmere, og så lægger det hele ind i Gamma. Men jeg ved bare, at mange har jo en arbejdsgang, hvor de bruger PowerPoint, og så giver det jo mening at eksportere filen ud og rette det til der. Ikke? De vil nok ikke sidde og holde deres præsentationer i Gamma. Nej, selvfølgelig. Okay, fedt. Ja, fordi jeg tænker men det giver også, selvfølgelig super god mening. Ja, jeg tænker, at der er mange, der har for eksempel over, hvordan får jeg lige lavet den her graf, eller andet, så tænker jeg bare, hvis man kunne tage den enkelte fra Napkin eller Gamma, så præcis. Sikkert, ja. Og det er jo der, hvor det er super smart, bare at få det ud af PowerPoint, og så lige fjerne alt det, man alligevel ikke skal bruge, eller rette nogle andre ord til. Det synes jeg i hvert fald personligt er en rigtig fin arbejdsgang, der passer for mig. Det er jo ikke sikkert, at den passer for alle, men den virker i hvert fald for mig. Fedt. Så det var det, jeg havde tænkt mig at vise dig i dag, Patrick. Jamen, skønt. Jeg vil sige, at jeg har helt lyst til at starte med at bruge det allerede nu. Så tusind tak, fordi du ringede, Jacob. Ja, det var min fornøjelse. Du må have en dejlig dag. Og lige måde.